Morgen, klokken den er halv syv, ja. cirka. Om halvanden time skal ja. vi sende live. Mm. Ja. Og der skal du fortælle om billeder, de billeder du tog for en uge siden. Ja. Er du frisk på det? Jeg er frisk på det. Vi skal også finde tre billeder, som seerne kan finde, for lov at downloade mm. og redigere. Ja. Og så har vi selvfølgelig en præmie til det, som du vælger, når vi kommer ind i januar måned, som du fedeste redigering. Ja. Du ved ikke, hvad præmien er, men det ved jeg. Ja, spændende. Så øh, se med i aften her om halvanden time på fototvlive.dk-live. -live. Vi ses!